Claus, hvad er det, din hund hedder? Jamen, han hedder Munin. Munin? Munin, ja. Ja. Hvad er det for en race? Det er en FT-kokker, så rendyrket jagthund. Hvad er det, du godt vil fortælle os lidt om i dag? Jamen, jeg vil jo gerne fortælle jer om Ormeranden, som vi går langs med her. Et af de skønneste steder i Nørreskoven, synes jeg. Jeg er vildt fascineret af det. Altså, der er bare historie i den. Jeg glæder mig til at høre om, fordi jeg havde aldrig hørt om Ormeranden før. Ja. Er det den her over? Det er her, den kommer op her. Det er jo egentlig udløbet, vi kom ned ved. Og ja. Så her, der ligger den 1,5 kilometer i den retning. Okay. Og jeg kan se, der... Nogen har gravet? Ja, det er... Nej, det jeg vil ikke sige, at de har gravet. Ja, der er mange, der gerne vil fortælle, det er vikingerne, der har lavet den her Ormeranden. Ja. Det er der faktisk ingen, der ved. Og man har ingen kilder, der kan fortælle, hvad det er. Okay. Men Ormeranden, det henviser til lindormen. Ja. Og lindormen er jo et kæmpe dyr. Og det er faktisk en lindorm, der har ligget her nede i randen og slået med halen og banket jorden op til begge sider. Claus. Jamen, det er rigtigt. Har du aldrig hørt om Regne Lodbro? Jo. Nå, så ved man jo også, hvor stor en lindorm kan blive. Da Helga Bogajord, hun fik en lille lindorm af sin far, da han havde været på jagt, der voksede den sig større og større, og til sidst så lå den hele vejen rundt om Kongsgården og skød æder og gift efter alle, der kom for at besøge dem. Så du siger, at det her det er en lindorm, der har lavet den her... Og vi har faktisk, hvis vi kommer længere op, der er masser af lindormæg her, så de er her. Lindormæg? Ja. Har du aldrig set et lindormæg? Nej, det har jeg godt nok. Altså da. Preben, det må vi ind og finde. Ja, du må vise vej. Nu er det sådan, at vi bevæger os ind. Vi har fået lov. Ja. Vi er i en privat skov, og der må vi kun gå på vejene. Ja. Så hvis vi går uden for vejene, så skal man spørge om lov. Og det har vi heldigvis fået lov til i dag. Så vi går ind i stykket her, så skal jeg finde et lindormæg til dig. Det er jeg glad for. Jeg følger med. Ja, vi skal over her på den her side. Jamen, kan du overhovedet holde varmen i dag? Jeg går... Ej, jeg må da nok indrømme, det kan da godt være, at jeg lige skulle have fundet min vand derfrem. Kan du ikke lige holde hunden? Kan jeg holde munden? Kom så her, hund. Ja, du vil gerne det hele. Og så er der en mark lige her midt i, eller i udkanten af skoven. Altså, det er jo egentlig en vildager. Men hvis du kigger ned i bagenden... Ja. Så kan du godt se, så falder terrænet. Og jeg har ladet mig fortælle, at det her det faktisk er gamle karpedamme fra dengang, at Kærestrup Middelalderborgen den lå her uden for skoven. Altså, borgen, som vi er på vej op til. Og... Ej, kom herover. Du må hellere få ham igen. Ej, så er det en lille tosk. Ja. Hej. Så og... det har været karpedamme her? Ja. Og det giver egentlig mening, fordi at indtil reformationen, der tilhørte Kærestrup Kirken. Okay. Så uden til biskoppen. Så det kunne jo godt være en del af... Ja, jeg ville jo bare have troet, det var en mark, altså, det er jo en god historie. Og, ja. Men altså, det giver jo, altså, man har den der sænkning i terrænet her. Nå, Claus, vi kom for de lindorme, ja, som jeg aldrig har set. Finde et. Kom, Moni. Det var godt. Dygtig. Det var dygtig. Den havde jeg bare overhovedet ikke set. Det havde jeg heller ikke, men hunden havde mærket den. Ja, ja. Så, og han gjorde jo ligesom han skulle. Skal du bare se her, Preben? Den her lille knude, det er et lindormæg. Jeg har en kniv her også. Og sådan en her. Der sidder også en heroppe. Jeg synes, den sidder fast. Hvis man ruer den 300 år i hånden, så kommer der en lindorm ud af den. Og den lindorm betaler som tak for hjælpen med en pose guld. Så I kan nok regne ud, så de er ikke helt almindelige, de her lindorm. Det er en helt tosset røvehistorie. Hvad er det for noget, altså? Jamen altså, det er sådan en udvækst, der er på, og typisk på bøg, og også på rødel kan man finde det. Ja. Og da jeg i mine unge dage var på gartnerskolen, eller ikke gartnerskolen, skovskolen, der var det faktisk skovarbejdereleverne. De tog de helt store af dem, og så skiftede de retknuppen ud på bilen med sådan en knude. Okay. Så det var lidt sejt. Jo større man kunne finde dem, jo finere. Så nu ved jeg, at du har med børn at gøre til daglig, som du fortæller om naturen og har med ude i naturen. Når du så viser dem sådan lidt over med æg og fortæller dem om, at man skal gå med dem 300 år i hånden. Ja. Hvad siger de så? Nogle af dem, de vil jo gerne prøve og starte på det. Og andre, de tænker, at han er fuld af fup. Ja, det tænker jeg også lidt. Ja, man kan aldrig vide. Nej. Claus, vi skal videre, fordi den her kanal, som det jo nærmest er, altså udover at lindormen har lavet den, så ser det ud, som om nogen har gravet det her. Ja, og der er helt ærligt ingen, der ved, hvor den kommer fra. Og spørger man arkeologerne inde i Svendborg, så har man ingen kilder, der fortæller om den.
Okay. En af de myter, eller ikke myter, en af de teser, jeg har hørt, det var, at da Christian den 4. byggede Valdemars Slot, der brækkede man jo Kærestrup ned og brugte murstenene dernede. At den så måske har været brugt som en slags kanal til at slæbe alle de her store sten ned i prammen, ned til Valdemars Slot. Men det er heller ikke noget, altså der er ingen kilder, og det, jeg synes jo på en eller anden måde, så kunne det jo være, hvis det har været Christian den 4. har der været kilder, det er måske, når vi kommer længere tilbage, kan det godt være lidt vanskeligt at finde kilder, der kan vise, hvad det er. Nej. Så lad os gå langt indtil videre, der holder jeg fast i, det er en enorm. Ja, med på den. Claus, hvorfor går du væk fra omrændene? Jamen, det var jo egentlig, fordi jeg fik øje på birketræerne her. Og dengang skoven, den var helt frisk og ung, der var den faktisk helt hvid. Og det var nisserne rigtig træt af, fordi de rendte ind i træerne. Ja, prøv nu lige at stoppe. Hvad siger du? Er du begyndt på en nissehistorie? Ja. Så de fik noget maling fundet frem, og så blandede de gul og blå og lavede grøn, og så malede de alle bladene. Og det var stadigvæk lidt kedeligt, og stammerne var hvide. Så begyndte de at blande det på alle mulige andre farver, så man fik træer, der var grålige og brunlige. Og så da de kun havde birketræerne tilbage, der var malingen sluppet op. Så det, de har gjort, det er, at de har gået med kustene, det der sad tilbage på malekustene. Og det er derfor, de har de her mørke pletter og er hvide ellers. Så det er simpelthen nisserne, der har sørget for, at vores skov ser ud, som de gør. Altså, hvis du bliver ved med så mange historier, så kan vi ikke have det hele i et program. Så er vi nødt til at bide over og lave to. Er det okay med dig? Ja da, det gør I bare. Prøv lige at komme med herinde en gang og bare se. Du skal både til højre og venstre, Claus. Ja, jamen altså. Men altså, jeg synes jo bare, sådan et område her, nogen synes, det ser grimt ud, at det er forfald. Men tænker man biodiversitet og sådan noget, så synes jeg, det er helt fantastisk, at det får lov at blive liggende her. Og får lov at røde væk. Der er masser af nedbrydere, der har gavn af det. Og vi har faktisk et helt hjørne. Og der vil jeg næsten foreslå, at vi tager ud og drikker kaffen. Hvor vi simpelthen har ladet træerne stå, det vi kalder veterantræer. Sjovt udtryk, det glæder mig til at se. Ja. Men for mig, der tænker jeg jo på et tidspunkt, der kunne det jo være blevet til noget ganske gevaldigt god brænde til min brændeovn. Helt afgjort, ja. Men altså, og det er også. Men et eller andet sted, så er det jo også dejligt, at det får lov at være her i skoven, og man giver plads til, at man også kan have de der væltede træer. Og det synes jeg også, jamen altså knækkede træstammer, og prøv at se, hvordan svampene gror op af den der. Ja. Det er også sådan noget, spætterne har rigtig stor glæde af. Og her i skoven har vi både grønspæt og stor flagspæt. Og det er jo, jeg synes, det er fantastisk, at man giver plads til, at det kan være her. Ja, det ser også godt ud. Ja, gør det ikke? Det synes jeg da. Der er nogen, der synes, det er rodet og træls og grimt, men altså, nej. Det skal der også være plads til. Det skal der.